Yes, jeg sidder her med en studentereksamensopgave fra 2013, opgave 7. Og jeg har lige fundet alle mine remedier frem, det er nemlig prøven med hjælpemidler. Og så ser jeg her, jeg skal knække, hvad jeg bliver spurgt om i den her opgave her. Det første ser jeg, at jeg har en tabel med en masse dataværdier, og det plejer at tyde på, at jeg skal tænke på at lave noget regression. Jeg får at vide, at det handler om antallet af dræbte næsehorn i Sydafrika i en periode 2004-2012. Og der står her, at man kan lave en model, der beskriver udviklingen i antallet af dræbte næsehorn ved den her funktionstype, at min funktionsværdi er lige med en konstant gange en anden konstant opløftet i t, som altså er min variable, en uafhængig variable. Og det første jeg skal gøre, det er, at jeg skal tænke på, at jeg har en forskellige standard væksttyper, og det her det er i hvert fald ikke en lineær sammenhæng. Og så har jeg to andre muligheder der, hvor vi siger b gange med et eller andet, og i potenssammenhæng, der har vi en variable stående her, og en konstant leder op i eksponenten. Og her er der altså omvendt, der bliver tale om eksponentiel vækst. Yes, så jeg skal tænke på et eller andet eksponentielt voksende. Så står der her, at tidspunktet t, det er målt i år efter 2004. Så en klassisk fejl, det er at glemme at tænke på, det betyder altså, at de gerne vil have, at vores variabel er lige 0 i 2004. Det vil sige, de ting, vi skal skrive, når vi skal bruge vores kastværktøj, så skal vi altså skrive x-variablen her, som er den øverste. Der skal stå t lige 0 her, og 1 her, 2, og så videre heraf. Koblet med de samme med y-værdierne her. Og når jeg så bestemmer, jeg skal så benytte tabellens data her til at bestemme forskrift for n, som altså er antallet af dræbte næsehorn. Og der skal man huske, når man skal bestemme tabellens data, så kan jeg ikke bare udvælge to tilfældige punkter og bestemme en forskrift. Nej, jeg skal altid bruge alle punkter, og den eneste måde, jeg kan gøre det på, det er ved at lave regression i en eller anden form for kastværktøj eller Excel eller hvad ved jeg. Og det gør man selvfølgelig bare ved at lave regression, og så sørge for at huske at vælge, det skal altså være eksponentiel funktion eller regression. Og husk at notere i opgaven, at det er det, man har gjort. Og det går altså kun godt i det her tilfælde her, hvis jeg sørger for at huske at sætte t lige 0 i 2004. Gør red for, hvad her i B'eren, gør red for, hvad værdien af fortæller om udviklingen i antallet af dræbte næsehorn. Her skal man så huske at tænke på, hvad konstanterne betyder i de her forskellige standardvæksttyper. Eksponentiel vækst, det er den, vi kendte også fra folkeskolen af, som kapitalfremskrivning. Så det handler altså om et eller andet med noget, der vokser med en bestemt procent her per år. Og så skal vi bare huske at oversætte min A-værdi til, hvor mange procent det så fortæller, den vokser per år. Og så har vi sådan set besvaret opgave B. Og så skal man til sidst sætte nogle tal ind og bestemme antal dræbte næsehorn i 2013. Finde ud af, hvad 2013 svarer til. Når vi altså har en variabel, der starter, som er lige 0 i 2004, så skal man også gerne få det rigtige. Og så husk på her, når man har et skøn over antallet af dræbte næsehorn, så vil et skøn vil ikke svare til at sige, at det antallet af dræbte næsehorn er 953,5 næsehorn. Men så runder man selvfølgelig op til et eller andet meningsfyldt helt antal dyr. Det vil give bedst mening i den virkelige verden. Der er det altid tale om skøn i modeller, så vi kan ikke sådan komme med præcis forudsigelse. Yes.